Frederik, han er fame kammerat. Han er fame cool. Wolfpack. Men han kan også godt blive lidt sur. At det går fame stærkt, når han først bliver easy. Ja, kan du huske dengang? For satan. Det var sgu ikke kønt. Hvordan endte det egentlig? Ja, det groede sammen igen. Okay. Men, ja. Når Wolfen han drikker, så var det for sig. Ja, han er ikke ked af det. Nej, man kunne også godt kalde ham dameglad. Ja, det er årets underdrivelse. Det er jo det kæbeparti, der han ruller jo i dem. I hvad? Ja, damer nok. Ja. Men damer, han er elendig til at lave mad. Så det skal I ikke forvente. Nej, det gider han sgu ikke. Altså, hvad er det, han plejer at sige? Damer, de hører til ude i køkkenet. Så jeg håber, at I kan lave mad. Ja, for ellers så finder han bare en anden. Ja, det er lige meget. Lige så er der bare en ny en. Hvad er det, han plejer at sige? Man skal ikke græde over spildt mælk. Eller droppet kællinger. Frederik han har sgu også en løs håndled. Ja, hvis man kommer til at sige noget forkert, så får man sgu på munden. Hvad er det, han plejer at sige? Kvinder, de skal have tæsk, pik og kartofler. Og hvis de skaber sig, så tager vi kartoflerne fra dem. Noget positivt. Fik jeg snakket om flot? Nå, ja, okay. Flot. Han laver fame nogle lækre popcorns. Ja, hvis bare han gad dele. Han er vel... Der var der den gang med... Nej. Jo, der var dengang med hans mor. Nej, fordi de taler ikke sammen mere. Okay. Men damer, han er jo den lækreste første gear.